Kan man rykke lidt mere, så jeg ikke sidder helt inde i max? Eller opad? What? Welcome back! I dag der har vi fået fat i to af de helt store kanoner. Det er vi også. har nemlig fået fat i Leila og hendes kæreste Max. og hendes kæreste Max. Det er også. Og som I nok kan fornemme, så skal vi i gang med den her serie, det man godt kalde det nu. I hvert fald andet afsnit af Stormester. Episode. Okay. Episode af Stormester. Sidste video den gik super godt. Det lader til, at I godt kunne lide at se det. Så i dag har vi lige hævet niveauet op. Så kan det være, at næste gang, så det måske share som Mika. Helt Alex og Nelly. Okay. I hvert fald. Hvis I godt kunne tænke jer, at vi får en til den her op. Vi kunne i hvert fald godt tænke os det. Så hop lige ned fra helvede og tryk på den røde knap, så den bliver grå, mand. Vi kommer i den her video til at udsætte Max og Leila for i alt 5 udfordringer, og vi skal godt være ærlige. I har været udsat for dem. Hvordan synes I selv, det er gået? Hvad? Det gik virkelig godt, synes jeg. Jeg synes, jeg klarede det virkelig godt. Jeg følte mig virkelig klog. Hvad med dig, Max? Nej. Hvad er din fornemmelse af det? Ikke så godt. Mener du det? Ja. Ja, vent du lige at se et øjeblik, ikke? Til jer, der har set etteren, så ved I jo godt, at der er jo præmier på højkant. I aner ikke, hvad der er for nogle præmier. Vi ved det jo sjovt nok godt. Er der noget, I vil tilføje, inden vi hopper ind til første opgave? Måske. Ja, kom. Skal jeg gøre det? Ja, gør det. Kommer lige igen. Hvad? Bam, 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 bam! Det er fordi, vi har bestilt en mandested, hvor han kommer sådan. Ja, vent nu lige. Hvad foregår der? Nu, det kan godt være, at vi er gæsterne. Ja. Men vi har jo også taget lidt godt med. Det lød som om, at der faktisk er vi vidste, når jeg spørger. Er der noget, I lige vil sige, du går i gang? Nej, I ved faktisk ikke noget. Nej, I ved vi ved ikke Vi noget. ved ikke noget. Nej. Jeg forstår ingenting. Camilla først. Det er en gave. Til lille baby, Hvad nu? der kommer. Det er mig og Leila på en t-shirt. Det er en nattrøje til babyen. Og så har vi Ja, jeg kan godt se, at du sidder lidt jaloux. Ja, så derfor har vi taget en ekstra gave med til dig, Tobias. Nej. Nej, det er jo trucker. Med pølser på hovedet. Med pølse på hovedet. Skal vi Ja. tage den på? Det Ej, smider det er ikke fedt. Nu har I sådan, at der er lidt kaninhår på. Tak for gaverne, de var meget flotte. Men nu skal vi altså ind til første opgave ud af 5. Vi kører bare nu, så du Sætter mig bare ind. velkommen til. Tak. Welcome. Tak. Er du klar? Er du nervøs? Er du spændt? Ja, meget. Fedt. Alting, du lige sagde. Okay. Godt, så inden vi starter, så skal du lige trække en kuvert her. Du må ikke åbne den før til slut i spillet. Det valgte du bare lige. Ja. De her kuverter indeholder gaver, som vinderen får lov til at få, hvis de vinder hele spillet. I den her video har de mulighed for at vinde en Nintendo Switch, en iPad, et Apple Watch, en soundbar, en SodaStream eller et gavekort til Matas på 2.000 kroner. Det bliver dig her. Det bliver den der. Ja, Så jeg skal bare sådan gå rundt med den. den skal du bare rende rundt med, indtil vi er færdige med spillet. Okay. Men som noget nyt, vi har valgt at spice lidt op her i part 2 af Stormester, så får du faktisk en til kuvert. Ja. Og den må du godt åbne nu. Som bliver din hemmelige opgave i løbet af spillet. Nej. Og det, der ligger i den her kuvert, det skal du forsøge at gøre. I studiet, når det er, vi sidder og evaluerer. Men må I vide det? Ja, Men du får lov til at se, hvad det er, så du kan forberede dig. Lad som om du får mindst 2 mystiske telefonopkald under spillets gang. Okay. Klø dig selv hårdt mindst 3 gange i løbet af spillet. Mens alle spillere er i det samme rum som dig. og hvis du klarer den, får du altså 2 ekstra point. Godt, nu til det, som videoen egentlig handler om. Det er de her fantastiske opgaver, som vi har med blod, sved og tårer fundet frem til de sidste mange dage. Skal jeg bare åbne den? Okay, nøjeren. Ja, du kan jo også lige analysere rummet. Du kan godt også, være, jeg lige du skal kan også lade være, altså. Der er ikke nogen hemmelige knapper herunder. Nej. Du er Mark Lefebvre. Kloakmark. Ja. Drik al eddike. Drik al eddike. Det hurtigste til at drikke al eddike vinder. Din tid starter nu. Eddike. Ja. Drik. Er det alt det her? Jeg er et tal, hvis du ganger mig med fuck. Jeg er et tal, hvis du ganger mig med 2 og trækker 7 fra for. Ej, hvad er det? Nej. Er du presset? Er du presset? Nej. Det er jo bare 39 plus 7. Det er 46, ikke? Ej, det fatter jeg ikke. Det her, jeg drikker bare. Skal jeg ikke bare drikke? 7 gange 7, det giver 49. 6 gange 6, det giver 36. Okay, fuck den der. Jeg skal ikke engang bruge den der.
Oh my god. Jeg drikker bare. Jeg drikker. Okay, hey. Drik al eddiken. Den. Må du drikke det? Nej. Må jeg hælde det ud? Nej. Du skal drikke den jo. Vil du hente et kæmpe kop til mig? Er det eddike? Men hvad? Når jeg skal finde eddiken først. Ej, jeg er fuldstændig lost i det her. I har lavet det alt for svært for mig. Det bliver da sjovt for jer. Nå, her kører vi. Nej, der var eddike deri. Jeg kunne lugte. Fy for delen. Hvordan skal jeg finde eddiken her? Ej, jeg giver... Må man gerne give op? Når du har drukket det Nej, jeg kunne lugte. Nu er du bare fyldt op i verdens største glas. Nej, fy for... Drik al eddiken? Der er jo ikke noget eddike. Hvad? Nej, det kommer jeg simpelthen ikke til. Snubbrud. Nej, stop. Jeg elsker, at du tager en helt random ind i midten og lige lugter til. Det er fordi, den havde en boble i. Nå, ja, okay. Okay, så kom. Whatever. Ej, hvor er det klamt. Jo. Okay, der var så ikke mere. Det var den. Jeg fandt den. Det bliver klar for Max. Ja, det gør jeg, fordi han skal have de samme. Okay. Hvad? Nej. Stop tid. Stærk. Du må godt drikke noget til at skylde det ned med. Der er jo masser af vand. Jeg giver op. Godt. Flot. Max, hvad sker der? Du klarer det sgu da. Men vil du se noget? Nej. Derovre der er der sådan nogle pH-papir. Det der. Ja. Og ved du hvad? Hvad f***ing jeg gjorde, da jeg stod der? Så var jeg sådan, hvorfor ligger der sådan en pille derovre i den fine pynt? Og så er det bare det. Det her tal giver 23. Så hvis du havde valgt nummer 23 shot, så havde du fundet det. Der var kun et shotglas. Der var kun et Så jeg kunne bare have bundet den der? Ja, Ja, så havde du vundet. så har du vundet den. Jeg gider ikke høre mere. Og herover, hvis du kigger ud, så er der nogle pH-strips, som vil afsløre lige med det samme, hvad for en af dem, der er eddike i. Men den så du ikke. Det havde jeg ikke fundet ud af alligevel. Nej, det havde du sikkert ikke. Men der var jo også dem der. Ja. Whatever. Jamen, jeg vil starte. Hvordan synes du, det gik, Lærke? Mega godt. Ægte. Ja. Det er rigtigt. Jeg følte mig faktisk virkelig klog. Jeg følte, jeg kunne være med rigtigt. Men mangler du ikke lige at tilføje, at du ikke klarede opgaven? Wow! Wow. Hey! Hallo. Hvis du fik et point for hver gang du sagde, jeg giver op, så havde du fået mange point. Vil du forklare, hvad der går galt? Nej. Jeg forstår det bare ikke. Det gjorde jeg heller ikke. Gjorde du ikke? Indtil jeg gjorde. Hvad? Mener du det? Max, han formår faktisk at klare opgaven. Med det sagt, så må vi jo afsløre, at første point går til Max Mønster. Det er faktisk rigtigt. Hallo? Ej, men ikke. It keeps continuing. Velkommen til opgave 2. Tak. Grab the opgave. Nå ja. Hold da op, der står meget. Tak. Okay, spændende. Flyt vandet fra den ene spand til den anden. Via de ting, der står foran dig. Mest vand i den anden spand vinder. Du har 5 minutter. Tiden starter, når du har fortalt en vittighed. Ej, det er løgn. Tiden starter, når du har fortalt en vittighed. Okay, der er en isbjørn, der går ind på en bar, ikke? Og så siger han, så siger bartenderen, Fortæl en vittighed. Altså, jeg har en drink, der er opkaldt efter dig. Og så siger isbjørnen, wow. Du skal ikke krølle den sammen for helvede. Ja. Ej, det kommer jeg lige til. Det er fordi, når jeg tænker, så gør jeg alt muligt. Jeg er jo ikke engang færdig med min joke, jo. kan man godt lave sin egen vittighed? Ja. Hvad sagde konen, da konen var sulten? Du ved jeg. Mu. Hvor er det fint. Og så siger bartenderen, jeg har en drink, der er opkaldt efter dig. Og så siger isbjørnen, har du en drink, der hedder Mogens?
Grineren. Sjovt. Tiden er startet. Okay. Flyt vandet fra den ene spand til den anden via de ting, der står foran dig. Nu har jeg glemt, hvad jeg skulle. Ja. Men det har det jo også en ting. Nej, det er jo en spand. Facts. Det var ikke så gennemtænkt, det her. Se, jeg ved, man skal være taktisk her. Må jeg godt holde den her? Nej, det må jeg jo ikke. Så går jeg lige tilbage her. Kan jeg så ikke bare putte den ned i? Via de ting, der står foran dig. Mest vand i den anden spand, venner. Okay, hvad har jeg tænkt mig her? Der står jo ikke, at jeg ikke må flytte spanden. Ja, altså. What the fuck? I'm so clever. Ej, jeg siger lige vandet inden. Det er måske en god idé. Der sker ikke noget. Nå, jamen. Stop tiden. Jeg føler mig så klog. Jeg føler mig så klog af. Okay. No way, jeg lige gjorde det der. Altså, sindssygt. Jeg forstår ikke, hvorfor du ikke bare tog spanden og hældte det over, men vildt fedt. Hvad? Anden opgave. Hvordan gik det der? Jeg synes sgu, det gik godt. Det er oprigtigt. Men du tog meget lang tid for Til mig, jamen, jeg kan så afsløre, at du, Max, klarede det på 1 minut og 4 sekunder med bravur. Uden at snyde. Uden at snyde. Hvor lang tid brugte Leila? 1 minut og 1 sekund. Opgave 3. Der skulle I lave en lille reklamefilm. Hej. Hallo. Længe siden. Ja. Okay, spændende. Lad mig lige tage det. Der er en lille opgave til dig. Hvad sker der nu her? Vælg en ting for bordet. Lejderen. Bare lige sådan første instinkt, så går jeg med blæer. Jeg går ikke med blæer. Han har valgt. Okay, spændende. Hov. Der er så en til. Så jeg snupper lige den. Værsgo. Yes. Lav den bedste reklamefilm fra din valgte ting. Lav den bedste reklamefilm for din valgte ting. Mest kreativ, overbevisende og humoristiske reklamevinder. Du har 5 minutter i alt. Tiden starter nu. Okay? Det er jo ikke godt. Altså, du ved, børn. Jeg har jo valgt den mest dårlige. Jeg tænker, du har prøvet det før. Altså, der er jo også noget planlægning og noget tilrettelægning og sådan noget i alt det her, ikke? Nej. Nej, okay. Du siger bare til, når du er Det klar. bedste produkt, det er altid... Nå, men jeg er klar. Så må vi se, hvor god du er til at lave reklame. Jo. Lad mig introducere jer til den nye karklude og ble, alt sammen i én. Jeg vil nu vise jer det mest innovative og helt nye inden for blemarkedet her i Danmark. Her har vi en ulækker ble. Det kender vi jo godt. Men i den her ble her, kære tilfældige mand og købskunde, ikke nok med der er bæ i, så kan du også bruges som en karklude. Alt du skal gøre, det er bare lige at give den et lille... Så er der ikke brug for mere. Se, så ligger der alt muligt ulækkert her. Så alt du skal gøre bare... Godt. Ja, hvis det ikke taler for sig selv, så ved jeg ikke, hvem det taler for. Selv katte kan lide det. Og nu har du så den her... Det du så kan gøre nu, det er, at du simpelthen bare kan gøre det en gang til. Så har vi noget ulækkert her igen. Godt er det. Og når du er færdig med din brugte ble og din karklude, så kan du bare smide den i skraldespanden. En karklude og ble i samme variant, det bliver ikke bedre. Hvis du har brug for at spare, så køb det her. Max ble for pengene. Køb denne lighter. Ej, der ligger en lighter. Hvad skal vi bruge den til? Jeg har en idé. Lav din egen sprøde, gyldne og bløde skumfiduser med en lighter. Ja, det var det. Det var din reklamefilm. Det var min reklamefilm. Ja. Var den ikke god? Det må vi jo se. Men så har det jo også noget med jeres redigering at gøre, ikke mig. Ej, jeg kan se på det, det er dårligt. Jeg kan se på det, det er dårligt. I starter med at skulle vælge den her ting på bordet, og vil I afsløre hver især, hvad I ligesom valgte? Nej, du starter. Ja, det synes jeg også. Jeg valgte lighter. Ja, hvad med dig, Max? Jeg valgte ble. Ja!
Det er sådan det. Nej, hvor er det godt. Men der var en, der lavede en god reklame. Og så var der en, der lavede et bud på en god reklame. Og vi har voteret lidt mellem os to. Vi har taget højde for, at Max, du har jo været i gamet i nogle år, så du ved jo godt, du ved lidt, hvad det vil sige at lave en reklame. Og det, der skiller jer lidt, det er, at Leila, hun var meget sådan, vi gør sådan her, film her, okay, bum bum, film her, bum bum. Max, du udnyttede alle 5 minutter, og du bad om forskellige vinkler af, du tør af, og Max, han gjorde faktisk også produktet innovativt. Han lavede en 2-i-1-kombi. Det var nemlig både en ble og en karklud. Det er jo decideret ulækkert. Altså, det er jo ikke en reklame. Jeg sagde, det var innovativt. Så det er det, vi vurderer ud fra, så stillingen er lige nu 2-1 til Max. Ej, få den finger væk, den hånd væk der. Fjerde opgave, der skulle I føle jer lidt frem. Ja. Ja. Vi skulle en tur ud i orangeriet, og så skulle I have lov til at føle lidt i den gode, gamle, klassiske YouTube-leg. Hvad er der i boksen? Eller Mr. International, what's in the box? Yes. Jamen, vi kører. Er du klar? Ja. Bum, bum, bum. Okay, der er meget her. Lad os se. Vi har placeret 10 ting i kassen foran dig. Du skal via følesansen finde frem til, hvad der er i kassen. Du skal... Jeg forstår ikke uha. Nej, ved hjælp af. Nå. Skriv så mange ting, du kan finde på whiteboardet. Du har 2 minutter. Flest ting fundet vinder. Tiden starter nu. Tiden starter nu. Okay, så der er en appelsin. Fedt. Så skal jeg bare skrive det. Ja. Det er en appelsin. Kun 2 minutter? En fjernbetjening. Nej, det var her. Det er klart. Hvad var det? Ej, hvad er det her? Okay, jeg tror, det var et stykke brød. Oh my god. Det brød. Er det fint? Det er ikke så. Hvad er det her? Noget babymad? Ej, det er for tidligt. Det har jeg ikke. What? Det er en blomst. Ej, det kan ikke passe. Okay, du er god til det her. Eller? Nej. What the fuck? Ad. Hvad er det her? Ej, det er sådan en vaskekoppel. Sådan en vanish. Vanish. What the fuck? Det kan jeg næsten ikke. Baller. Hvad? Det er sådan en til katten 100. Jeg mener det. Katteting. Det er en Capri-Sun. Det er batteri. AirPods. Ej, det er kattemad 100. Tyggegummi. Og kan du nå at skrive det på 5 sekunder? Og tiden er gået. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hvad? Ja, tiden er gået. Du kunne jo overhovedet ikke med. Stop den! For helvede. Hvad tiden går? Nå ja, der var 2 minutter. Nå, det havde jeg ikke lige fattet. Men ved du hvad? Ja. Det passer perfekt. 7 ting. Ja. Jeg må faktisk sige, at jeg er lidt imponeret over, hvor gode I er i dag. Altså, niveauet er højt. Ja. Okay. En af jer fandt 7 ting. Ja! Og en anden fandt 7 ting. Nej, 8, men fik en forkert. Så I lander begge to på 7 ting. Ja. Så I får begge to 1 point, hvilket vil sige, at den samlede stilling er 3-2. Ja. Til hvem? Til dig. Til dig. Yes, sirs. Jeg kan ringe bagefter. Okay. Martha, hun er hjemme om 10 minutter. Det ser skat. Mine damer og herrer, Vi er nået til finaleopgaven. og alt kan stadig ske, Ja. fordi stillingen er jo som sagt 3-2 lige nu til dig, Max.
Hvem vil læse op? Kom, du fører. Byg det højeste tårn på 5 minutter. Med de ting, I ser foran jer. Vælter tårnet, har I tabt. Tiden starter nu. Byg det højeste tårn på 5 minutter. Tiden starter nu. Ej, hvad er det, jeg laver? Jeg har bare lavet et eller andet. Det ser sådan. Ej, jeg er ikke god til det her. Vælter tårnet, har I tabt. Jeres tårn vælter. Jeg vurderer jo om den. Nope. Ja! Hallo, han væltede første gang, så I ikke det? Ej, slap dog. Hallo, nej, spol lige tilbage, venner. Jeg har gået 5 minutter. Nej, det er jo ikke det. Hey, spol tilbage. Vælter du tårnet, har du tabt? Ja, det gjorde han til at starte med. Han lagde den op. Wow. Ja. I opgaven står der, byg det højeste tårn på 5 minutter med de ting, I ser foran jer. Vælter tårnet, har I tabt. Jeg har lige kigget optagelserne igennem. Det ser sådan. Ej, jeg er ikke god til det her. Og vi har en vinder. Ja. Der kalder jeg jo bare. Ja. Stillingen lige nu er 3-3, og det er noget rigtig lort. Men der er jo en hemmelig opgave. Men der er en hemmelig opgave, og nu hopper vi lige videre til afrunding af den her video. Okay. Speciel afslutning på den her video. Men Det står 3-3 lige nu. ja, Der har jo været en lille hemmelig opgave. I fik jo en hemmelig opgave til at starte med. Jeg synes, inden vi afslører, hvad det er, hinanden har haft, så synes jeg, at du skal starte med at gætte, hvad tror du, Leila har haft? Hun er dabbet. Hun er At du skal tænke dig godt om. Der er 2 point på højkant her, og det står 3-3 lige nu. Så den, der gætter den hemmelige opgave, har jo faktisk... Men du sagde altså et eller andet mærkeligt. Så du gætter på, at hun har skulle dabbe. Okay. Vil du afsløre, hvad du skulle? Jeg kunne ikke stoppe med at grine, når det var. Grunden til, han tror, jeg har dabbet, det er fordi, jeg gjorde det her til sidst, for at han skulle gætte det. Hvad var din opgave? Det var, at der var nogen, der ringede. Ej, jeg var så bange for at afsløre det, fordi jeg fik et grineflip hver gang. Det var du sådan her. Du får 2 ekstra point, så du er faktisk op på 5 point. Ja. Leila, hvad var Max's opgave? Du har fået sådan nogle flips, men det kan man ikke. Det skal være en reel opgave. Jeg aner ikke, hvad har du gjort mærkeligt? Har du klaret din opgave? Det har Okay. jeg har lagt mærke til, at du har klaret din opgave. Okay, godt nok. Jeg skal bare Du lige se. har kommet med underlige lyde. Vil du forklare, hvad din opgave var? Jeg har sgu klø mig meget aggressivt. Det gør han jo hele tiden. Og det værste er jo, at jeg klager seriøst derhjemme, fordi han sidder sådan her derhjemme. Altså. Det der så sker nu, det er, at stillingen er sådan set 5-5. Det vil sige, at vi har faktisk 2 vindere. Vi har også 2 tabere. Men det jeg beslutter mig, og nu beslutter jeg bare, at det er sådan her, det bliver. Ja. Egentlig var der jo sådan set kun en af jer, der har vundet. Men nu har I begge 2 vundet. Det vil sige, at I får faktisk begge 2 lov til at få en præmie. Men for at vi ikke bliver møghamrende fattige, så er det op til jer 2 at vælge imellem jeres præmier. Hvad for en af dem I helst vil have. Og I skal vælge det, inden I har åbnet. Skal I beholde Max's, eller skal I beholde Leilas? Altså, 3 mit lykketal. Den her, den er båret. Vi tager den her. Nå, så er det jo vedtaget. Er I 100% sikre? Nej. Nej, har du please? Nej! Vi tager din så. Okay. Nej! Det gør du ikke. Ej, jeg bliver sur på mig selv. Godt. Der er blevet taget en beslutning. Det er min gave. Nej, så De har vundet en iPad! Har I en iPad? Nej! Ej, Vi hvor vil fedt! gerne have! Mener du det? Ja! Okay, fordi Men. der er et lille ekstra twist. Fordi vi havde nemlig tænkt, at hvis I nu vil tage en chance til, så kan I vælge at smide iPad'en ud, og så trække den til kort. Jeg kan fortælle, der er præmier her, der er dyrere. Vi står på toppen. I står på toppen? Ja, det er totalt i orden. Tillykke, I har vundet en iPad. Ej, oh my god. Den bliver sendt hjem til jer. Nej. Så, jeg føler jeg er glad for den. Og ved du hvad, jeg vil lige ved at sige til jer, da I stod med jeres iPad. Ej, sådan en har vi overvejet købt. Ej, hvor fedt! Ej, hvor fedt! Ej, det er jeg glad for. Og vi kan sige tusind tak, fordi I gad at være med. Selv tak, vi er glade. Og tillykke med sejren. I vandt jo begge 2, så ja, det var en lidt speciel afslutning på den her video. Men altid noget, I gik tilfredse herfra. Hvis I gerne vil have flere videoer med Max og Leila, så skriv der ned i kommentaren. Hvis I synes, at vi skal have nogle andre kærestepar med i den her store mesterserie, så skriv det ned i kommentaren. Og ellers mega mange gange tak, fordi I så med. Ej, det plejer jeg aldrig at sige. Mega mange gange tak, fordi mega super mange gange tak, fordi I så med. Gå ned og like og subscribe, og så ses vi næste søndag kl. 10.
Mener du det? Var det afsluttet? Ja, det var Ja, afsluttet. det er fordi, vi kan godt lide det. Okay. Okay, vi ses!